Se, jeg tror, vi sidder nede og falder søvn og dig. Jeg har måske været lige lidt søvn, og så kigger alle folk på en nej på dig. Som I nok kan forstå, så Ulrik situation, også fordi han selv har bekæmpet sin egen sygdom i mange, mange årgange, jamen så er han jo højst motiveret til at gøre noget for det her, ikke mindst for sig selv. Det er så også noget, som har hjulpet en masse andre mennesker, og lad mig sige på den her måde, hvis ikke jeg havde mødt Ulrik for 2,5 år siden på Barrasso, og sidde og fortalte ham en løgnehistorie om en, der var dyrt juice, eller en olie i stedet for juice og sådan noget, og han omvendte mig faktisk, vækket mig lidt, jamen så havde jeg faktisk ikke rigtig stået her i dag. Fordi han har simpelthen vist mig, at det her, det er simpelthen et spørgsmål om holdning til livet. Det er ikke så meget at gøre med at være syg eller være rask, når det kommer dertil. Det er simpelthen noget at gøre med, hvordan vi opfatter vores egen rolle i det samfund, vi lever i. Vi har et lille mantra inden for kampagnegruppen, som vi kalder mit liv, mit ansvar, mit valg. Og det er simpelthen det er noget, vi lægger rigtig, rigtig meget vægt på. Det er, at vi har jo hver især lov til, og jeg mener faktisk med loven i hånden, at tage ansvar for vores eget liv. Desværre er der jo sket det igennem udviklingen her siden starten af 70'erne, at det offentlige i større og større grad har taget ansvar for store dele af vores liv. Børnene i startede lukkerstue, hvor børnehave og så videre, hele vejen op. Da jeg voksede op, der rendte jeg hjem med min mors fødselsdag. Det gjorde min søster ikke, vi tog væsentligt forskellige personer. Så det er noget med at kunne begynde at tage ansvar tilbage. I det øjeblik, at I går op til en læge og siger, at jeg har det ikke ret godt, jeg er syg, helbred mig. Så har I simpelthen fralagt jer selv chancen for at gøre nogle ting, og det er der, hvor filmen den knækker. Mit ansvar, mit valg, mit liv, det er jer, der skal træffe beslutningen om, at I vil gøre noget for, at I kan komme ud af den eventuelle sygdom, som I sidder i her nu, med alle de midler, I kan komme i gang med tanke om. Prøv at tænke på en gang. I har en i familien, som I elsker højt, et lille barn, som er ved at gå til. Tom han fortalte omkring Mathilde. Jamen, der hersker jo ikke nogen tvivl i vores hjerner om, at vi vil hjælpe vores datter eller vores søn alt det, vi kan. Vi glemmer alt om lovgivning og alt muligt andet. Vi gør det, der skal til for, at ungen ligger i smerter eller skriger eller ved at dø. Der er ligesom motivationen, den er i orden. Lige så snart så rækker ud over til, at man skal hjælpe naboen. Nej, så er det ikke lige så vigtigt. Men vi skal have den der tilbage, og vi skal stå sammen omkring nogle af de her ting. En af grundene til, at vi rejser ud her, det er for at fortælle jer, at vi er nogen, der har modet til at gå ud og gøre en forskel. Ulrik, han siger det på den her måde. Jamen, jeg følte mig ikke som kriminel. Ved I hvad? Da jeg egentlig mødte Ulrik, der havde jeg lidt svært ved at sove nat. Jeg var skide bange for, at politiet kom og bankede på døren. Men jeg fik lige hurtigt set, da Mathilde kom nu, løbende ind igennem døren der. Ja. Den lille pige, uden hår på hovedet og alt muligt, der kommer styrt ned med væk over i slikbøtten, ikke? Ja. Og ikke kommer Tom, hendes far, en kæmpe stor, altså den trakte han sådan her. Jeg står ude i køkkenet, og jeg kigger på Ulrik, og vi står bare der. Den lille pige er det hele værd. Der er god hjælp, men der er ikke nogen, der kan straffe Ulrik ved at skal sidde i spillet i 4 eller 6 måneder eller år, eller mig for den sags skyld. Fordi, hvad betyder den pris i forhold til det lille barn, der får hele livet? Og den situation, den ser vi igen, her står pisterbrødret ud. Den situation, den ser vi igen og igen. Det vi gør, det er simpelthen bare at gøre alt det, vi kan. Vi er ikke læger, vi er ikke behandler, vi er ikke rådgiver. Men vi gør det, som vi kan komme i tanke om, det der står i vores magt, det vi har fået nogle erfaringer med, som kan hjælpe andre. Som havde det været min bror, min mor, min søster, min far. Jamen selvfølgelig hjælper du den måde. Og på samme måde er det, når I henvender jer. Eller hvis I får fat i en af os. Vi vil gøre det, der står i vores magt. Det vi har fantasi til, ud fra den erfaring, vi har. Der er bare én ting, vi aldrig nogensinde vil gøre. Og det er at tage ansvar for jeres helbredelse fra jer. Så
Så når I ringer og siger, jamen, tror du, det hjælper, hvis jeg tager fem? Hvordan jeg tror du, det sker, hvis jeg tager fem dråber? Så har vi ikke noget svar. For der er kun én til at finde ud af det, og det er jer. Tror I, det her lige helbreder tinnitus? Måske. Tror I, det her det vil hjælpe på mine smerter? Jeg ved ikke, det vil hjælpe på dine smerter. Men jeg har faktisk en hel masse, der har brugt det her, hvor det har hjulpet. Der er kun jer til at tage den første dråbe og tage den første lille bid af æblet. Det er simpelthen altafgørende, det her. I vil kunne finde rådgivere, behandlere og alt muligt andet derude, der lige præcis kender vejen til, hvad der skal til, for at I får en helbred. Når I møder dem, drej om på hælen, find nogle andre. Fordi der er lige så mange kurer for de sygdomme, som der er mennesker på jorden. Følg den vej, følg jeres egen vej, og så tag den her første dråbe af det her olie. Og det her skal blive en sidste ord. Men det vigtige af det der, det er,